Action! Godmorgen og velkommen til Morgen på TV. Klokken er lidt over 7, det er torsdag. Jeg har ligget vågen siden 5:15. Jeg er jo rimelig træt i går, og jeg er simpelthen træt af alt det her GTA 5. Jeg har jo simpelthen uploadet 400 videoer, yes. Jeg har også følt mig småsløg, så jeg er simpelthen så træt i går, jeg var døvet søvndøsen. Yes, mine penge er kommet i dag på min bankkonto, så, men jeg har betalt kviklån og sådan nogle ting, der har jeg, skal ikke betale, så jeg skal faktisk ikke noget i dag. Jeg har betalt en enkelt regning, der er trukket, så faktisk i morgen, jeg skal bare vente til i morgen fredag, der bliver min husleje og alle de der lån bliver trukket. Så jeg har fået lidt over 200 kroner mere udbetalt, så det er jo godt nok, hvad jeg har regnet med, så jeg har betalt min... Denne her Acer har jeg betalt den sidste måned. Kan jeg ikke åbne den med en hånd? Jeg skal åbne den her, fordi jeg skal uploade herfra. Sådan der. Nå, jeg har betalt denne her 1. januar. Så nu har jeg 372 fast plus. Ja, de der 200 ekstra, jeg har udbetalt. Så det er for de 1550, jeg regner med faktisk en lille smule over. Så det er ikke noget, der er super forandret med liv, der er det ikke, men det går da den rigtige vej. Og ja, 3:07. Yes, i morgen bliver min husleje og alle mulige lån trukket. Så betaler jeg sidste afdrag på mit endnu et kæmpe online lån, jeg har haft. Jeg har gået betalt 810 om måneden, så det er super godt. Det vil simpelthen sige, at fra 1. marts har jeg altså 1400 ekstra, eller noget lignende der. Yes, jeg har tænkt mig at lave en video i morgen, der hedder noget med 3 år med online lån og kredit. Online, yes, det vil jeg gøre i morgen, når jeg betaler min regning. Jeg er ikke vågen endnu, rigtigt, klokken 7. Jeg skal ikke lave noget, jeg er jo pension, jeg skal ikke på job, jeg skal ikke i skole, så yes. Jeg ligger og kloger Netflix, og ja, det er også irriterende. Jeg har sådan nogle syge stalker nu, der bruger min gamle, mange år gamle tweet. Jeg har jo skrevet tweet helt over til 6. Nu skal jeg til at have videoer, hvad jeg har skrevet 4, 5, 6, 7 år. Selvfølgelig det allerdårligste. Jeg har jo skrevet flere 100.000 tweets. Jeg har skrevet med mange hundrede mennesker. Der har været noget, jeg har skrevet, der ikke var særlig pænt, ligesom jeg har skrevet 400.000 tweets. Så med det den her film, jeg har set. Yes. Men det har jeg. Jeg har skrevet med mange unge piger. Det har jeg. Også kvinder og alt muligt, der har jeg gjort i mange år på Twitter. Det gør jeg ikke så meget mere nu. Jeg føler faktisk ikke særlig mange mennesker på Twitter mere. Det var sjovere dengang, hvor jeg fulgte en masse mennesker på Twitter. Jeg føler faktisk mere og alle mulige nyheder og alle mulige ting. Jeg bruger min Twitter-konto meget anderledes, end jeg gør. Det jeg gjorde, da jeg startede på Twitter næsten 7 år siden. Jeg bruger Twitter til information og nyheder og alle mulige ting. Så det var altså sjovere dengang i gamle dage, hvor jeg fulgte alle mulige andre blandede mennesker, blandt andet en masse unge kvinder og skrev sammen med dem. Det var meget mere spændende dengang. Jeg følger skam stadigvæk de kvinder, de er altså bare blevet voksne. Og jeg følger stadig mange af dem, jeg følger, som jeg gjorde for 6-7 år siden. Men mange af dem er blevet inaktive på deres konto, de ikke bruger. Yes, jeg er ked af, at der er syge mennesker nu, der stalker mig på de der haterskanaler, som skal til at udgive min samtale med unge piger og kvinder, jeg har haft for mange, mange år siden, og de hænger mod med navn og fotos. Det er rigtig dårlig stil. Nu skal de leve med det nu. Ja, der er en syg mand, der skal til at udstille dem, og hvis der er de der store danske YouTuber begynder at sende det ud, ja, jeg vil ikke have navn. I ved, hvem der sidder og viser andre folks videoer for forvisninger på deres kanal. Yes. Skal vi nævne navne? Det kan vi ikke lige nu. Nej, men de danske, store danske YouTuber, der gør det, de vil blive blokeret på min Twitter og på min YouTube. Det er klart. Hvis de begynder at sende haters videoer ud til 10.000, 100.000 mennesker, simpelthen bare for at tjene et par 100 kroner, så skal de ikke kunne følge mig på Twitter eller min YouTube-kanal.
så bliver de simpelthen blokeret. Jeg er så ligeglad med, om de har 200.000 subscriber, hvad de har. Så er man altså en idiot. Yes, jeg vil bare lige sige godmorgen til. Jeg er okay, jeg er bare træt. Jeg har lige uploadet 400 GTA 5 videoer. Jeg er stadig i gang med at sende dem igennem. Ikke alle sammen. Jeg gjorde jo del 101 til 130, gjorde jeg jo private. På grund af, at jeg har været på den stripklub i GTA 5 og labdagen og sådan nogle ting. Så jeg vil lige tjekke, om der skulle være noget mere, så jeg ikke får anmeldelse på YouTube. Yes, det er jo nogle af de syge stalker, jeg også har været her, men de går egentlig sikkert ind og anmelder hver eneste video, jeg udgiver, så man håber, at jeg kan få en advarsel fra YouTube. Men det vil jeg gå ud fra, at alle mine hver eneste video, jeg udgiver, der sidder sådan en syg stalker og sidder og anmelder min video i håb om et eller andet, jeg måske jeg kunne få en advarsel eller andet. Derfor bliver jeg simpelthen nødt til at kigge mig igennem enkeltvis her. Om jeg lige skulle lige have været på den der lapdance, eller haft en stripper med hjemme i min lejlighed. Det er simpelthen det, jeg sidder og kigger på, og det tager lang tid, fordi det er flere hundrede. Yes, jeg har playlist, det er min nye playliste. Jeg skal bare lige se igennem. Jeg har også nogle del video. Der er 30 på, men jeg har nogle lister. Jeg har nogle, der er blokeret, fordi jeg har været den der biograf og alt muligt. Yes, jeg har lister, jeg har styr på det. Jeg vil gerne have alle de der 400 GTA 5 online video på et playlist, så de ligger der ordentligt. Så hvis der er nogen en gang i fremtiden, nogen, der skulle have lyst til at kigge. Yes, jeg er ked af, at jeg har fået sådan nogle syge stalker, der simpelthen går ind, og jeg har jo skrevet 600.000 tweets. Jeg har næsten 700.000. Mange af dem er retweet, men jeg har jo skrevet rigtig mange 100 tweets. Jeg er ked af, at jeg har fået så syge stalker, der simpelthen går ind og har downloadet mit arkiv over alle flere 100.000 tweets. Og de sidder simpelthen enkeltvis nu og sidder og kigger igennem, hvad jeg har skrevet lige siden 2012. Og så sidder og laver video om det. Det er altså faktisk lidt ked af. Jeg har faktisk ikke noget at skjule på min Twitter-konto. Ja, jeg har skrevet mange penge af piger, det har jeg. Jeg har skrevet, det har jeg gjort flere tusind gange, jeg har skrevet, og yes, der har måske været en enkelt gang der, hvor jeg lige tænkte, jeg ikke lige skulle have skrevet. Yes, det er jo så nemt nok, og så de syge mennesker, de har siddet, jeg ved ikke, de har siddet gennemsigt flere hundrede tusind tweets, og så de siddet og fundet de enkelte tweets, hvor jeg ikke lige har skrevet noget, jeg måske ikke lige skulle skrive. Og så udgiver de det til alle børn og unge jo. Det er selvfølgelig skidt for mig, men det er jo det, deres kanal er jo for. Det er jo for at chikanere mig og nedgøre mig og lave et rigtig dårligt billede af mig. Hvordan jeg er som person og sådan nogle ting. Det er jo det, deres formål med deres kanal er. Yes. Jeg burde også tage mig sammen. Jeg ved bare ikke, at jeg skal til at kæmpe med at lukke sådan en kanal, fordi så popper det bare op et andet sted. Og de videoer, den der stalker syge mand har lavet, dukker altså bare op på en anden kanal et andet sted. Så det er jo svært at gradere sig mod sådan noget. Yes, det jeg har jo også noget med copyright på mit video. Det er også lidt svært. Jeg har ikke sådan noget vandmærke på mit video og sådan nogle ting. Det er selvfølgelig rigtig dårlig stil at hugge andres video og sidde og klippe i det, og så sidde og bruge det til chikane. Det er det rigtig dårlig stil. Men jeg synes mere, at de der haterskanaler, det siger mere om den person, end det gør om mig. Så jeg har faktisk ikke noget specielt at skjule. Det har jeg ikke. Mine tweet, de ligger offentligt. Det gør det, ja. Men det er jo heller ikke meningen, at syge mennesker stalker skal til at og forske, hvad jeg har skrevet på mit Twitter mange, mange år siden, og sidde og lave bøger om det, og lave video om det. Det er rigtig dårlig stil. Yes, men det skal man så også tænke på, når man skriver offentligt, at der sidder syge mennesker og stalker og sidder og kigger med. Det har jeg vidst i lang tid også. Det er også derfor, jeg tænker måske mere over, hvad jeg skriver, og hvem jeg skriver til. Fordi jeg ved, der sidder syge mennesker og stalker og alle mulige haters, og sidder og kigger med. Hvad man ser, det var lidt. Det var ikke en video om det. Det var sådan en godmorgen video. Yes. Der er kommet penge ind på min konto. Og jeg vil bare sige, jeg er faktisk træt i dag. Jeg vil bare ligge og klo Netflix.
Og jeg skal heller ikke noget morgen. Jeg render ikke med at spille GTA 5 i dag. Jeg trænger lige til en pause, bare lige til at ligge og gå Netflix. Jeg vil i bad. Yes, god morgen og god torsdag. God dag til jer også. Og godt.